Ja, du er lækker. Ja, så pækker dø en af din fucking uge. Ja. Ja. Ja, nu kan jeg så ikke huske det, fordi der er gået så fucking lang tid. Nej, hvis du kigger på min journey, kan du kigge der? Altså, i CSGO og Source, der er der jo ikke lavet så meget om i mappet andet end grafik i Dust 2 jo. Ikke så meget igen, altså der kommer nogle små ting, men det er jo ikke noget, man kan lægge mærke til på Overwolf, du kan se her. Så der kan vi godt bare tage på Source. Nu er jeg i gang med at render det, ikke også? Til en AVI-fil. Og så lægger jeg på YouTube, og jeg er for eksempel nummer 1, ikke også? Så skriver jeg, hvem der er, hvilket nummer uploader. Det er meget nemmere. Det er ikke sikkert med, fordi... Eller jo, det er det jo så. Men der er måske få taktikker, der bytter vi om, fordi det kan godt være en AVP, som måske mig eller Enes. Vi skal stå et sted, og det er så ikke nummer 1, hvis det er mig, for eksempel.